Velkommen til Campus Business i Silkeborg. I dag vil jeg gerne have lov til at præsentere en Weinsberg Caratura 540 MQ. Den er vi taget hjem her med dobbeltseng, og der er selvfølgelig lidt pakker i den. Her til to gasflasker. Og sengen kan løftes her på midten, og der er selvfølgelig skab her over sengene. Der er mini-tagluer. Og ellers så er vognen taget hjem med Fiat-pakke, og det vil sige klimaanlæg, førhus, elspejl, airbag, passagersæde, fartpilot, drejbare sæder. Og vi har noget Truma iNet, vi har BVT vandfilter og start-stop-pakker og myggenetstør over i indgangspartiet. Og hvis vi sådan lige prøver at gå hen i indgangspartiet her, så har vi også elektrisk trin. Og ellers så kan vi lige prøve at kigge ind i vognen. Vi har selvfølgelig 4 selepladser. Vi snakker 140 hestes Fiat motor med 6 trins gearkasse. Og så har vi 2 selepladser bag ved fører. Sæderne også med seler. Ellers så har vi et dejligt køkken her med gasplus, 2 gasplus og en håndvask med vandhane selvfølgelig. Vi har et køleskab. Så har vi toiletrum med håndvask og toilet. Og det er med brus i håndvasken, som selvfølgelig kan trækkes op. Og som sagt, så har vi mini hikke tagluer i. Og vi har fuld myggenes dør her i indgangsdøren. En rigtig fin bil. Til lille kørekort er kun de der 5,5 meter. Og som jeg lige husker, nu kan jeg lige se på sedlen her, så har vi også en rigtig god vægt på den. Vægten siger 2495 kilo og 3300 kilo totalt. Det vil sige, at man har en lastevne på 800 kilo. Hvis vi lige prøver at gå om på den anden side af bilen her, så har vi selvfølgelig kassettetoilet, og vi har her udluftning eller aftapning af spildevand, og vi har udstødningen her til Truma, og ellers har vi jo det, der skal være i den. Og den kan jo holde sådan 550 eller 540, den kan holde på alle parkeringspladser, ligesom en personbil. Så den er nem at komme rundt i lille, skønne Danmark med.